Hej, jeg hedder Knud Yderstræde og er klinisk lektor og overlæge ved Steno Diabetes Center i Odense. På centret har vi et stort ønske om at opbygge en struktur med videokonsultationer i meget større omfang end hidtil. Det skal bygge på patienternes behov og samtidig sikre så god en behandling og diagnostik som muligt. Vi gjorde os nogle erfaringer for få år siden, hvor vi søsatte et projekt med et mindre IT-firma. Projektet havde nogle grundelementer, hvor I indgik en aftalt videokonsultation et år efter opstart af projektet, men i øvrigt gav borgerne med diabetes mulighed for at kontakte os ved behov. Upfront var der en sygeplejerske, som håndterede hovedparten af henvendelserne og sikrede, at patienterne kunne få en lægefaglig kontakt samme dag, hvis der var behov for det. Erfaringerne var generelt positive, men der var nogle tekniske problemer, som skulle adresseres. Det drejer sig blandt andet om dårlig lyd og perioder, hvor den ene part kunne se den anden, men ikke vice versa. Det er naturligvis basale problemstillinger, som skal løses, således at konsultationen kan foregå trygt og uden afbrydelser. Det helt overordnede mål for os er at sikre patienternes behov for kontakt til sundhedsfaglig assistance, men samtidig også sikre, at behandling og diagnostik er optimalt. Derfor er det for denne patientgruppe vigtigt at understrege, at der vil være behov for fysiske fremmøder i et vist omfang. Når det er sagt, så tænker jeg også, at vi med et stigende arsenal af point-of-care-tests vil kunne følge med på sidelinjen og sikre intervention, når der er behov for det. I den sammenhæng har jeg deltaget i en række projekter med udvikling af relevant testudstyr til måling af parametre af betydning for håndteringen af patienter, som især har kroniske komplekse lidelser. Det drejer sig om patienter med diabetiske fodsår, hvor vi arbejder med udstyr til registrering af temperatur og tryk på en måde, hvor data transmitteres til sundhedspersonale på en sikker platform. Jeg tror, det vil tillade os en tidlig intervention og dermed også en sikring af en profylaktisk tilgang med forhåbentlig reduktion i de komplikationer, som diabetes og andre kroniske sygdomme kan medføre. Jeg har desuden store forhåbninger til en teknik, som anvendes af meget kompetente kolleger på Mærsk Instituttet, og det er en kamerateknik, vi kalder det en facial augmentation, hvor en kamerateknik kan forstærke signaler i ansigtet, primært farveændringer og øjenbevægelser, som det menneskelige øje ikke kan opfatte, og dermed på et meget tidligt tidspunkt i klinikeren viden om potentielle komplikationer, og samtidig kan fungere som et godt screeningsredskab i populationssammenhæng. Når vi taler tidlig diagnostik af diabetes og forstadium, men det kan også give indikationer på flere andre lidelser, som for eksempel leversygdom, præeklampsi og andre. Så snart vi kan transformere flere teknikker til smartphones, så vil vi også give borgeren mulighed for at bidrage med data til machine learning og kunstig intelligens, og på den måde opnå bedre mulighed for profylaktisk indsats. Kombineret med borgerens mulighed for at logge sig på for en videokonsultation til drøftelse af de data, som borgeren har givet os adgang til, tænker jeg, at det vil åbne op for helt nye muligheder for tidlig diagnostik og intervention.